Velkommen til Orkla og Mærkvald. Vi er i den øvre del af Orkla, cirka 50 km fra havet, og vi er midt på sommeren her i juli måned, og vi skal fiske her på Mærkvald de næste par dage. På det her tidspunkt af året, så er der godt med laks i flere forskellige størrelser i elven, og vi kan forvente, der er lovet lidt regn de næste dage, så vi kan forvente varieret vandstand også. Og det skal blive rigtig spændende at prøve. Mærkvald er et meget varieret valg. Lidt længere nede har vi Brohølen, vi har Larshølen, vi har Jenshølen og Ravinen og nederst Paris. Alle zonerne er varieret og byder på forskellige udfordringer, afhængig af hvordan vandstanden er og hvordan vejrforholdene er her i løbet af ugen. Det udstyr, som vi normalt benytter på det her tidspunkt, det vil være tohåndsstænger. Det er typisk flydelinefiskeri, eventuelt med lidt intermediate, lidt synkende spids. Og grunden til, at vi fisker med flydeline på den her tid af året, det er, at vi vil gerne have, at fluen den får en god fart, når den krydser hen over laksens standplads. Nogle af de stænger, som vi benytter, er sådan noget, som jeg har her, en 12,6 fod og en 14 fod, begge monteret op med flydeliner, og dertil et forfang, der er godt og vel 1,5 stanglængde. Det giver et godt kast, og det er nødvendigt at have et setup, der er på den måde, så man kan lave et godt underhåndskast. Det er nemlig nødvendigt, når man fisker her, fordi der står træer langs med det meste af elven, og derfor så er det nødvendigt at kunne underhåndskaste for at kunne dække pladser. Mange steder vil man gerne kunne vinkle ud, så man fisker lidt mere på tværs af strømmen og får fart på fluen. Specielt hvis vandet det falder og vandstanden bliver lav, så er det nødvendigt at kunne få lidt fart på fluen for at fange laksens interesse. Fluerne, som vi benytter til det her sommerfiskeri efter laks, det er jo lidt et kapitel for sig. En flue, som vi typisk vil bruge ved lav sommervandstand og klart vand, det er sådan en lille sort og grøn dobbeltfodet flue her i størrelse 10-12. Hvis der er lidt farve på elven, så har jeg sådan en Partapova her, som er et godt velkendt mønster, som er fint, hvis der er sådan lidt, faktisk sådan som elven er i dag, lidt tefarve eller lidt cognacfarve på vandet. Den er rigtig god. En anden gammel favorit, det er sådan en GP her. En rigtig effektiv flue. Også hvis vandet har lidt farve, eller hvis der er lidt højvande, vandet eventuelt er faldende efter en flom, så er den rigtig effektiv, den her GP. Den har sådan en lang hale, der får den til at svæve lidt i strømmen, og det er nogle gange laksen ikke helt kan stå på det. Og den sidste flue, jeg vil nævne, er også en meget traditionel flue. En Sunray Shadow, som jo er en klassisk natflue, aftenflue, som man kan fiske hurtigt hen over pulsene, eventuelt ved at strippe i linen. Og det er tit, det kan provokere laksen. Ikke altid til at nødvendigvis at hugge, men det kan få den op på mærkerne. Og så kan man prøve med en lille flue bagefter, og så er det nogle gange, så kan den ikke helt stå på det. Og så ryger den på den. Og så har man så det, man drømmer om, nemlig det tunge træk i linen og den krumme stang og hjulet, der snurrer. Og forhåbentlig en rigtig interessant og spændende fight med en laks.
Ja, det er en slags, der sker. Det må man leve med.